Hej, og ja, velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg så startet Kerbal Space Program op, som I kan se. I hvert fald hvis I kender det selvfølgelig. Ja, jeg har nogle mods installeret, men det er ikke nogle mods, der ligefrem ødelægger spillet, vil jeg sige. Det er ja, mest til at give nogle ekstra vinger og motor og den slags. Ja, her for et par uger siden, eller sådan noget cirka, tror jeg det var. Der var det en af dem, mig og Stilling har lagt og kørt race med. Han, hvad hedder det, spurgte om jeg ikke kunne lave nogle forskellige fly. Og jeg havde nogle andre, de så åbenbart, ja, åbenbart kom til at slette dem. Jeg havde blandt andet haft lavet en X-Wing fra Star Wars og også en TIE Fighter. Eller egentlig var det, det var vist Darth Vader's TIE ting. Og så har jeg så lavet den her, en AT Warthog. Ja, det er selvfølgelig, ja, til dem der nu ved, hvordan flyet ser ud i virkeligheden. Så ja, så er det en AT Warthog. Der er egentlig ikke så meget der. Jeg har ligesom prøvet at få vingerne til at passe sammen, og så har jeg bare ellers fyldt en masse våben på. Det er altså nogle våben, som er fra en modpack. Hvad hedder det? Laser. Så ja, men lad os lige hurtigt prøve at tage den ud og flyve en tur, og så bagefter så har jeg så tænkt mig at prøve at bygge en lille ja, hvad skal man kalde det? Flying base, et eller andet. Noget fra en video, jeg lige så, som jeg, som Stillingen sendte til mig fra Frankie, der spiller noget DayZ. Jeg ved ikke lige, hvordan det er lavet, det et eller andet i DayZ Arma 2 modul, hvor de så har lavet en mystisk flyvende base, så ja, vi kan se, hvad hedder det? Jeg flyver med tastatur, så ja, fordi jeg ikke lige har givet selv mig ret til. Det har været noget, jeg har glemt. Nå ja. Jeg har glemt liquid fuel på den. Det har jeg stadig aldrig fået lige samme sammen, det på. Så jeg flyver bare lige hurtigt med uendelig fuel her, bare lige for lige, ja. No. Den er ret så tung klods, den er ikke lige for bygget til at flyve, skal vi sige det sådan. Eller, det kan man sige, det er den teknisk, den er bygget til at flyve, men ja. Den er ikke lige for vildt sådan manøverdygtig, eller nu skal kalde det, så tænd lige computerne. Den kan godt dreje rundt, men den kan ikke sådan, ja, lave gode skarpe drej, så den er lidt stor klodse, som en AT også er i virkeligheden sjovt nok. Udmærket farten, de to motorer producerer rigtig meget kraft i forhold til størrelse, men det er jo så også gennem, fordi der ikke er noget fuel i den. Havde jeg byttet de kropstil ud her med nogen, hvor der var fuel i, så ville det også være betydeligt mere kraft i den. Halen var lidt svær at lave, fordi, ja, Wardnogens hale er lidt atypisk. Og selvfølgelig er det bare masser af våben, og jo flere bedre, så jeg tænker, vi bare siger 3-200 skyde alle våbne så afsted. Og jeg skal væk nu, jeg skal væk, for de har en rigtig stor eksplosionsradius, hvis de ellers eksploderer før eller siden. Det kan være, jeg kan bede dem om at target hangaren her, hvis jeg kan få dem til det nu. Ja, nu må se, nu vender de om, fordi jeg lige har targetet hjem til spaceplane hangaren herhjemme. Jeg trækker lige hurtigt læsesystemet her nu. Så må jeg se, jeg tror, nogle af raketterne der, når de løber tør for benzin eller brændstof nu. Den der er stadig høj fart på. Dem der, de, jeg tror faktisk alle sammen, der løber tør for benzin nu, eller brændstof. Nu ser de på vej ned mod, hvad hedder det, basen nu. Ja, dem der kører stadig, kan jeg se. De hygger sig stadig med deres brændstof. Jeps. Bum. Bum. Jeg vil se nogle af de andre, der også ligger og springer derud, når de lander. Og det, jeg er ret sikker på, at det der er den store, så derfor er jeg lidt bange lige nu, fordi jeg tror faktisk næsten, jeg er for tæt på. Der vil jeg lige prøve at komme lidt væk nu. Jeg er stærk ved at se, hvad den lige hæver i flyet der. Selvom på grund af ren, der skal jeg tryk bølgen fra, ja, eksplosionen. Det er sådan en fin lyd, den siger, når det er, at, hvad hedder det, ja, at man slukker for den. Men ja, jeg prøver lige hurtigt at, ja, bare stoppe den her, så gå hjem og prøve at bygge et lille sjov helikopter ting art. Planen er, at jeg vil prøve at bygge den ud fra samme princip, som de havde i, hvad hedder det, i den video, som Stiglen viste mig. Lad os se, det der, det er den størrelse der, den, det er nogen fornuftig størrelse, det her. Skal lige se her, om jeg ikke har det, jeg leder efter. Det var noget structure, tror jeg, det er. 8x8, den er udmærket størrelse, men har vi ikke en, jeg har ikke en, der er større, vel? Nej, kan man så ikke. Det er 2x2, 4x4, kan man så ikke sætte sådan to af dem ud på siden eller noget, for at give den lidt mere bredde. Ja, det er præcis nok til, at jeg er glad. Se. Der sidder den præcis på. Så en lille bitte smule gab i midten, tror jeg. Se, den anden sidder også præcis nok i samlingen, gør den ikke? Ej, den skal nok lige... Jeg skal lige have et ordentligt kamera på den, så vi kan se. Der. Det er perfekt. Så der er en lille smule skilning imellem, tror jeg. Ikke særlig meget. Ja, så har vi lavet den del nu. Tænker jeg, at vi skal
Vi skal selvfølgelig også have noget fuel på, det tænker jeg egentlig på at sætte ned noget, noget mystisk. Men først og fremmest så skal vi selvfølgelig have noget rækværk på, så man ikke falder ud over den og dør. Det er ligesom det. Nej, jeg gider sgu ikke have dem derude på. Det bliver, den bliver for stor og klodset, synes jeg. Jeg er ikke særlig god til at beslutte mig. Ja. Lad os se, så sætter vi to dem her. Så passer også på, den lige præcis lukker. Altså, den der dør har ikke nogen effekt. Det er den dør her, de bruger i spillet, når de skal ind og ud af flyet, så... I og ved sig, så er det sådan lige meget, kan man sige. Så jeg lige på ud på de andre led også. Led og kanter. Så, det, så vi ligesom kan få dækket hele flyet af. Eller flyet til helikopteren, tingen. Og lad os lige se sidste... Ja, den er lige præcis ikke langt nok. Så lad os lige tage en 05'er og sætte den i midten her. Nu skal vi have det rigtig perfekt kamera. Sådan der. Så er der i hvert fald ikke nogen, der kan falde ud over simpelthen den her, men de er rigtig dygtige, men... Ja, yeah, det er jo så Kerbal Space Program, så selvfølgelig kan de finde ud, falde ud over siden, det ved vi jo alle sammen. De er dygtige til at falde rundt. Nu tænker jeg så, at vi skal have sat nogle cockpits på rundt omkring os. Nej, egentlig, hvad gør vi? Vi skal have lavet noget fedt. Det skal være fedt. Fedt og dumt og farligt. Helt under. Skal se, den her skal vi jo bruge nogle af, så den tager vi lige op til siden. Lad os se. Fuel tanks. Skal vi bruge dem her, eller de bliver lidt for store? Jeg tænker, vi bruger dem her, og så skal vi lige se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vi ikke lige kan få den sat på alle punkter. Det er lidt med at prøve, jeg vil nemlig prøve at have 4 på, så skal det ende med, at der sidder 4 rotorer på dem, så... Lidt til, tilbage til neutral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er også mest, at de skal gerne nogenlunde sidde lige højt, men ja, det er ikke lige for skide hammer nemt at få dem til det. Så vi tager den bare sådan lidt på gefylen, og så satser på, at det er nogenlunde præcist. Nu skal vi se her. Så lad os sætte den der sådan, faktisk hvis vi skal kigge derom ud, så passer det der meget godt. Og så lige vender den rundt, sætter den der. Vender den rundt en gang mere, sætter den der. Vender den rundt en gang mere, sætter den der. Sådan der, skide godt. Så tænker jeg, at vi skal have fat i... Vi skal have en top på, jo, ligesom, så... Hvad skal vi finde på rundt, så jeg tænker? Vi skal have plads til routeren, så... Hvor stadig hvor stor... Den der... Da... Sådan der. Så er vi også stående på. Så har vi plads til routeren, ja. Der skal følge med ind på... Main router, train wall, bla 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 bla... Den der router. Det er rigtigt, den her gode motor, jeg kan finde ud af selv autosnap på noget som helst. Spørgsmålet, om vi ikke lige skulle tage aerodynamik, tror jeg der, de ligger henne. Hvorfor kan man aldrig finde det, man leder efter? Det er så ulempe ved så mange mods, at man ikke kan... Jeg beder om at kun vise ting fra forskellige mods, men viser bare alt. Hvilket så også gør, at du får tilsvarende meget ravelse og skræmmende at se, som du egentlig ikke kan bruge til en skid. En på der, og en på der. Lad os se. Først om til den motor lige der. Det er cirka midten. Går vi lige over den anden side. Nu skal du hen lige hurtigt lige vende den rigtigt. Jeg lige skulle tjekke det på den også. Det jeg gør for at vende den rigtigt, det er sådan set bare fordi I kan se på den. Lige se, når jeg går over til den sidste her. I kan se, der er sådan en grøn pil ud fra den, som, hvor der står forward ved. Det vil sige, det er den vej, der vender fremad, så i forhold til de controls med, at routeren kan jo hælde lidt frem og tilbage og så videre. Det er egentlig det, så tror jeg lige, håber det, vi lige skal have. Hvis jeg nu starter med at tweak den her steering, max RPM op, blade length, lad os sætte den der blades. Sådan der engine size, det skal være en kæmpe motor, der må det med, ja. Simpelthen så kan jeg finde ud af det, når jeg autokopierer den over til de andre. Det kan den godt, og ja, de står sammen. Altså, det er ikke noget, der gør noget, for det er ikke sådan en fysisk damage model, de har, hvis man kan sige det sådan, så ja. De rører ikke hinanden inde i spillet, selvom de egentlig står, ja, skubber til hinanden her, kan man sige. Så nu er vi sådan der, det er sådan set meget fint, jo. Hvis vi lige tjekker stats, vi har nogenlunde centreret, faktisk ret godt ramt, egentlig. Løft har vi ikke skidt af endnu. Tænker jeg, at vi skal have noget hjul ret under den. Så hvad skal vi finde på der? Den der? Sådan en lille... Den der?
var der lidt. Jeg tror at det første rum, vi skal ind og sætte et eller andet en prop i den, eller måske kalde det. Hvis vi nu sætter sådan en her på hver, kan jeg så ikke få tweaked et hjul på en eller anden smart måde. Åh, ikke ved med den. Smed jeg et hjul nogen steder herude? Nej, tror jeg ikke. Se om vi kan man få sådan. Tror jeg lige vi løfter. Kan vi lige løfte den lidt op, så det er nemmere at komme til at arbejde med den. Se, hvis jeg nu sætter den på sådan der. Så autosnapper den nemlig selv til at sidde rigtigt. Og det kan godt være, at de ikke sidder sådan helt lige i forhold til den, men det er som sådan en lige meget, den skal egentlig bare stå på dem, og så. Det er ikke nogen hjul, den skal køre på eller noget, så den skal egentlig bare stå til dum ud på dem, kan man sige. Vi har fuel, vi har det. Jeg tænker, jeg mener ikke, at de producerer noget elektricitet, så jeg tror lige, vi sætter et par af dem her på. De her små elgeneratorer her. Jeg kan lige få sådan fem på hver side. Sådan der, det er fint. Og den er. Så det vil sige, så far ser det sådan her ud. Lige tænde lys i det cockpit der. Så det er det indtil videre, det er forløbet, som vi lige har. Lad os prøve at gå lige ud og se om. Åh oh, nej, nu er der det dårlige kontrolstik derinde på den, kommer og siger. De irriterer mig. Men lad os prøve at se, hvad den siger til det her, så. Prøv. Kan ikke gå væk? Hvorfor skal I være der? Altså, jeg har ikke fundet noget, men der må være en modstående dem derfra, for de er godt nok irriterende at se på i hvert fald. Brems lige først, fremmest. Lad os lige ud og slå. Uendelig brændstof fra igen. Se. Intake, ja. Hvorfor skal jeg? Intake, ja. Jeg glemmer altid intake. Tænker vi bare sætter et par store indtag på rundt omkring. Aerodynamics, kæmpe indtag, ja. Lige sådan godt stå lidt på der i hver side. Og nej, der er ikke nogen, der opdager det. Og ja, man kan sige, i forhold til virkeligheden, så er det ikke skide hammerende godt, men. Kom nu. Gå lige væk. Der. Så nu kan vi se nu, hvad hedder det, virker motoren i hvert fald. Vi siger sådan, eller selvfølgelig virker motoren. Hvis det da så bare gad gå væk, ville det gøre det meget nemmere, men ja. Så vi kan se her, ja, når jeg sidder og styrer rundt. Vi kan sådan se nu, allerede selvom det er her, så kan den faktisk løfte røven, uden at jeg egentlig. Du kan se, I kan se, at throttlen er sluppet helt ned, så. Lige så kan den allerede lige løfte røven en lille smule, også smule på den her skyld, eller siden, hvis den vil. Men jeg tænker, lad os prøve at give den en lille smule throttle og se, hvad der så sker. Og i givet fald, hvor meget throttle der skal til, før vi kan få den op at flyve. Nu er vi oppe på lidt over halv, og den er rent bare så åbner. Så kan vi lige hurtigt tage hjulene ind også. Eller hjulene ind og ind. Hold kæft, hvor den irriterende det der sidder midt i skærmen. Så kan vi sidde og flyve rundt den lille hyggelige flyvende base, så. Det er egentlig også det, jeg rigtig godt kan lide ved Købel. Altså, jeg vil sige, jeg er meget stor fan af Købel. No, no, au, au, au. Ja, også det der kan jeg også godt lide, man kan. Og egentlig det, jeg primært vil sige, jeg rigtig godt kan lide ved Købel, det er egentlig, at man. Det er lidt ligesom Lego, eller man skal kalde det, altså udover selvfølgelig. Der er jo kun begrænset antal dele i det spil her, udover modsene. Men udover det, så man kan selv, hvad hedder det, ja. Man kan selv sådan design præcis, som man har lyst til, inden for nogle grænser selvfølgelig. Det er det, jeg synes, der er fedt. Jeg synes, det er fedt det der med, at man bare kan, ja, lave sine egne ting, som man nu lige har lyst til. Mere eller mindre. Den er så ikke færdig, at den skulle lave nogen på hver side. Nå, det er der ikke nogen, der op der. Jeg tænker, det eneste logiske, der gør nu, det er at sætte nogle våben under den. Det er nemlig det er den, man gør i Købel. Der er to måder at løse problemer på. Enten så er det flere raketter, eller så er det, ja, våben. Og nu er der så. Som standard er der ikke våben med i købelspillet, det er et mod, så. Ja, nu har jeg i hvert fald lige fået ordnet det her. Jeg tænker. Lad os prøve at tage den lige nu og se. Og så skal jeg nok lige, i stedet for at sidde og øvelse den, og kigge ind i cockpit og nok holde øje med, hvor fanden jeg flyver ind, så jeg ikke styrer den ned igen. Det var ikke ligefrem helt optimalt, kan vi vist godt blive enige om. Nu skal lige se her. Væk med dig, du irriterer mig. Ups, okay. Reminder til selv, få lige rykket dem over i en anden action group. Eller aldrig rykket dem væk fra start, første action group. De problemer med missilerne her, de fungerer ligesom når du har nogle dele, du smider af. Altså for eksempel, hvis du har en raket i flere trin. Og derfor så skal de, ja, ikke ligge i samme action group som en motor eller noget andet, som du bruger nede i jorden. De så, ja, så sker det der.
Jeg har også tidligere har prøvet at lave nogle, hvad hedder det, nogle rocket launches, altså små, hvad hedder det, eller små, små, som regel blev de rimelig store alligevel. En små, hvad, ja, ikke raketstyr hedder det vel egentlig ikke. Ja. Det hedder vel egentlig bare rocket launches. SAM, anti-air ting. Så egentlig bare en, ja, en lille platform, der står og hygger sig, så skal jeg lige ind til at holde op med der. Okay, lad os lige hurtigt få den ned igen, før det er jeg bare helt her. Så jeg kom til at lege med kameraet lidt for meget. Men det er sådan små raketskydende ting, biler, køretøjer. Men problemet med det er så, ja, at det bliver lidt noget... Det kan hurtigt blive lidt for stort, hvilket jeg har en tendens til at gøre. Jeg har en tendens til at gøre tingene større, end de egentlig er. Eller bør være, hvis man siger det sådan. Så jeg er rigtig sikker. Jeg synes, det er fedt, man nemlig det her, man kan lave det her. Så, ja, så kunne man måske lave en eller anden lille ting, der står herinde på. No, no, no. Hvad fanden sker der for, at den taber så meget fart? Det er som om, den, som om motoren dør. Okay. Pas på, der kommer en for motoren. Vi overlevede igen over, sådan, og raketterne sprang ikke i luften ned, hvilket må jeg sige er en succes. Men jeg synes, det virker lidt som om motoren de dør, når vi kommer op i en vis højde. Ja, det er et spørgsmål, der skal mere kraft på, eller hvad fanden man skal finde på. Men der må være en eller anden ting, der er galt, man skal sige. Nu prøver jeg lige at have den ene åben, og så se. Der er fuld kæmpe bund derude. Ah. Jeg tror, det er bedre for. Så lige prøve det at cut. Nå, den motor der også. Max RPM højere. Max RPM op med den. Jeg tror, problemet er muligvis, at der jeg ikke fik lavet ændret i den motor, du var der, som det var der rent var skulle ændre sige. Okay, pas på. The fuck. Hvad fanden skete der lige der? Så også fælder på den længste main router trigger en NCS adapter. Så det er en adapter, der ikke kan holde fast i motoren. Det er fedt. Jeg prøver vist lige igen det der. Men det er jo også, det er også en anden ting, jeg synes, der er fedt, er at motoren er lavet sådan, at hvis den skal løfte for meget den enkelte motor, så gider den bare ikke skænde op, og så ja, fordi den ikke kan løfte så meget, virkelig, fordi den bare vil ende med at knække af. Eller på anden måde bræk. Fordi det er sundt, og sådan også fungerer i virkeligheden, så... Nu holder vi her stille og roligt. Gå og væk. Skruer lidt op på throttlen en gang. Og så falder de af. De vil bare ikke. Nej, de vil ikke. Så hvad kan man sige? Der er to løsningsforslag. Enten et. Man kan... Jeg har den perfekte løsning. Jeg har lige fundet den fucking perfekte løsning her. Det kan godt være, at det kommer til at se dumt ud og mystisk, men det er og bliver den eneste rigtige måde at gøre det på i følge købelmåden at gøre det på. Hvis så lad os finde det, jeg leder efter. Lad os tage den, ikke den, nu skal den lille af dem. Hvor den lille trekanten ting, tri-stackeren. Så skal vi selvfølgelig lige have koldt den væk, den væk, den væk og den væk. Og ja, der kan I måske godt regne ud, hvor det går henad nu. Det går henad på, at der kun er en løsning igen, og det er fucking masser af motorer. Seriøst, hvad er det nu galt med den undersøgte motor? Hvorfor gider den ikke sidde derpå? Altså, skal jeg nu til at have fat i den her ting igen, som jeg aldrig kan finde? Der var den. Og det er ligesom at sige, at jeg skal til at sætte tre af dem her på hver. Som selvfølgelig ikke gider at sætte sig på. Jeg vender i hvert fald lige tilbage, når de gider sætte sig på. Og jeg har fået dem sat på. Hej, så er vi tilbage igen. Herude på, ja, nu holder vi ude på landingsbanen allerede. Jeg har simpelthen gjort det, at jeg satte de her tri-stacker på. Så selvfølgelig tager jeg de cones her, nose cones ting, og så bare ellers 3 giga indiens på hver. Som åbenbart ikke har fat, at de skal være 1000 RPM. Så det, men om ikke andet, nu har vi i hvert fald stadig 3 gange så mange indiens som motorer, som vi havde for. Så nu, hvorfor starte dem her over ikke? Flame out, hvorfor? Ah, jeg tror det er hvorfor. Jeg tror ikke, der er nok air indtag her, hvis jeg spiller det. Jeg skal i hvert fald have sat nogle struts på det her op, så det ikke står bounce rundt, for vi kan se lige nu, hvordan det står op og frem og tilbage. Men nu er i hvert fald kunne let på under halv power so far, så... Det er i hvert fald en improvement. Lad os prøve at se, så skal vi bare skrue den op på max. Oh no, den tipper til siden. No, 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 no. Skal den lige holde op med det der? Skal den lige tage sig sammen? Ret op, ret op, ret op. No, no, no.
Og der kom missilerne, og der var så et af dem, der åbenbart blev afsted. Jeg tænker, vi lige hurtigt sætter nogle struts på den, og så ser, hvordan det så kommer til at gå. Så ja, jeg sætter lige hurtigt nogle struts på, så kommer jeg tilbage endnu en gang. Så er jeg tilbage igen med et par mindre ombygninger, eller ombygninger, hvad man kalder det. Så jeg har sat nogle flere indtægts på, bare så jeg er sikker på, at det ikke er, i hvert fald ikke er derfor, de sidder bits, for der burde vi nok fuel i hvert fald. Jeg burde egentlig også tage oxidizer nu, for den bruger de alligevel ikke motoren, så det er egentlig bare unødig vægt. Derudover så kan I se, at jeg har sat en masse struts på, jeg har lavet et kryds i, på hver af siderne, som man kalder det. Og så har jeg sat en hale på. Hvad fanden er den laver? Det lyser da åbenbart for grund, der hygger sig lige nu med det. Men jeg har sat en masse af de her inline stabilizers på, og så var sådan nogle reaction wheels. Så det vil sige, at lige nu så har der noget, skulle der være noget mere stabilitet i, at den klarer sig af sig selv. Og selvfølgelig den hale her, som jeg også sat på. Jeg kan godt lide, at nogen af dem ikke drejer sig meget. Men det er simpelthen også af hensyn til, at jeg bedre vil kunne styre den simpelthen, fordi ja, halen har ikke den store effekt, udover at man skal gå for den op og ned. Det er mere dem her stabilizers, der hjælper med at virkelig give den noget torque, den kan rydde rundt med. Nu har vi sat den på ja, T, aktiveret SAS, det vil sige, vi har aktiveret den til automatpiloten, nu skal kalde det. Så hvis vi egentlig bare prøver sådan nogenlunde bitten om at holde den lige sådan cirka der. Så vil jeg se, den klarer det egentlig meget godt. Men lad os da prøve, så vi ikke kan flyve en lille tur et eller andet sted hen. Men vi kan også se, at jeg kan manøvrere med den meget bedre nu, i forhold til hvad jeg kunne før. Det er trods alt gør det nemmere at flyve en helikopter, når man bare skal manøvrere med den, og ikke kun ja, hæve eller sænke snuden. Og ja, jeg ved godt, jeg er på vej mod vores vehicle assembly building herovre, som jeg godt vil undgå at ramme. Så lad os lige sætte lidt ekstra gas på. Fuld gas der. Så ellers bare hen over lortet. Men ja, som jeg sagde tidligere, jeg synes Kerbal Space Program er et rigtig fedt program, også især sådan et program spil, er det jo sådan set. Nu kan jeg se, jeg bliver nødt til lige cut motoren lidt, fordi ja. Åh, okay, knap. Det virker lidt som om, at den godt vil tippe bagover egentlig. Så enten betyder de motor her sat længere frem i forhold til tyngdepunktet, hvilket nok egentlig passer meget fint. I og med at den stort set bygger lige op, og jeg tror ikke det der cockpit det er tungere end røven herom. Til gengæld så giver røven så også en helvedes masse lift, kan man sige. Så nu er så på vej ned mod jorden igen. Hvorfor synes jeg altid, at den er på vej ned mod jorden? Ja, jeg tænker at lige prøve at se om jeg kan vende for. No, ikke så højt op. Så jeg kan få den vendt her på en eller anden smart, fancy måde. Og selvom det ikke rent faktisk kan løse mig at lande det skrummel her. Jeg tænker, at hvis vi lige hurtigt retter den op. Lige hæver snuden rigtig godt, og så væk med de der to raketter. Jeg gider ikke se på dem mere nu. Jeg er bange for dem. Man skal huske på, det er også vægt om bord, så det kan helt sikkert også have noget at skulle sagt i forhold til, hvordan den flyver. Lige nu så daler vi egentlig bare stille og roligt ned mod jorden. Se med cirka 30 meter per sekund fremad. Og nu så stiger ikke, at vi kan holde øje med vores vertikale hastighed her. No. Så det gik jo nogenlunde. Den der motor skulle lige passe lidt på. Sådan set, så er der rejsen op. Så kan vi sådan her hygge os. Det var faktisk meget fedt egentlig, kan det. Den der med at slukke motoren. Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi tænder motoren til og roligt. Kan den bare sluge sådan her? Fuck, hvor er det fedt, hvis den kan flyve sådan her. Så skal jeg bare have lavet et eller andet. Den skal bygge så meget bygges om nu. Det skal lige have sådan nogle struts ned til her et eller andet sted, så dem der de ikke står og hopper sådan. Prøv lige at se, hvor fuck, den er fed nu. Den er meget federe nu jo. Så er der også mange flere våben på den. Nu ser den meget bedre ud. Så lad os lige prøve at køre fuld power. Og det kan godt være, at episoden lige bliver lidt længere nu, men jeg skal altså lige prøve, at jeg rent faktisk kan lykkes mig at lande op på toppen af. Virkelig assemble-bælge med det skrummel her. Der den er fandme tung at slaske rundt med lige nu. Så vi skal lidt mere power på igen. Det er også mest det, jeg synes, der er svært derfor. No, det der går ikke godt, det kommer ikke til at gå. No, ret op. Nej. Au, cockpit, au. No. Det er som om, vi mangler nogle motor. Men overraskende nok holdt resten af den egentlig. Det var faktisk overraskende lidt, der gik i stykker på den egentlig. Når man sådan tænker over, at jeg lige fløj ind i en bygning. Og halen sidder stadig fint og flot om. Jeg kan ikke rejse den mere nu, nej. Det var halen, der gjorde, at jeg kunne rejse den. Eller roterne. Jeg tænker i hvert fald, det er for den her omgang, så jeg bygger den videre næste omgang, og så må vi se, hvad det bliver til der.
vi ses igen.